Halløj, og velkommen til en lille video. Videoen starter lidt med noget solo, så spiller vi noget duo, så spiller mig Bimse noget duo squats. Og til sidst, der slutter af med et arena game, så man kan se, at jeg lige vil ranke op til Division 2, fordi sådan gamer jeg. Og det var nok, det var et genialt game, det var det altså. Der var lige noget trickshotter fra en high og sådan lidt forskellige og lidt karma og sådan lidt. Ej, det var genialt. Det er konge game. Jeg vandt ikke gamet, spoiler alert. Det er jeg fuldstændig glad med. Det var grineren. Det var vildt grineren. Så ja, enjoy. Det der med hajer. Hvor gør jeg det hen? Det gør jo, hvor der er vand. Der må være en haj i... Ja, vi tager frenzy. Det er måske lidt... Ja, der må være noget. Se sidste video. Det er, at nu har jeg ikke gjort det i dag, men det går, at der kommer nogle videoer uden webcam her i fremtiden. Og det er simpelthen bare fordi, jeg har ikke noget kølesystem på noget måde inde på mit værelse. Så det bliver så ufatteligt varmt. Så nogle gange er der nødt til at sidde i bare overkrop for altid, jeg vil dø. Og det gider jeg simpelthen ikke sidde med på webcam. Dan, hej! Skide godt. Så det kan godt være, at når det bliver alt for varmt, at jeg lige er nødt til at fjerne webcamet nogle gange. Og det håber jeg, det er okay. Så lige meget, når jeg får en AR. Okay, han er jo godt loot. Voldsomt. Nej, hej, du kan ikke se... Jeg kører hejen. Du kan ikke se mig. Hvad? Hallo? Så stopper vi. Tag nogle grønne. Spis nogle grønne, sagde det er sundt. Det har jeg hørt. Jeg sagde, kunne du lige det være? Han havde heller ikke en fiskestang. Men så igen, hvem løber rundt med en fiskestang? Jeg kan ikke... Nej, jeg skal finde shotgun ud. Det er uheldigt. Jeg bliver ved med at trykke 1, og der sker ingenting. Det er fordi, jeg har skiftet min... det er dumt. Ej, det siger vi aldrig lige sådan nogen. Han var lige ved at tabe til mig alligevel. Det havde været pinligt, han gjorde det. Okay, det var... Ja. Jeg var ret forvirret over, hvorfor fanden ikke skete noget. Det er selvfølgelig... Det giver god mening nu, det kan jeg godt se. Wait, der var lag. Hold op. Hvad er det, han laver? Wait, hvad er det der for noget? Oh shit. Wait. Er det rifts? Nå, det er selvfølgelig de der styrter ned. Det er rigtigt. De der marauders der. Okay, så giver det mening. Nå, hvor er der folk igen? Ej, nej. Nå. Så bliver jeg no-scoped. Eller vi bliver bare sniped, det ved jeg ikke. Ej, det var, jeg blev i hvert fald ramt i hovedet. Boom. Big damage. Det kan godt bruges. Jeg er ikke for stor fan af den. Ja, alligevel. Man kan godt gøre ondt, hvis man rammer rigtigt. Og det gør jeg bare sjældent, så derfor tror jeg måske en tag med mig. Den kan gå okay, kan godt damage den her. Den er ikke dum. Men det kommer lidt an på, hvordan man bruger den jo. Jeg tror, jeg skal bruge den noget mere, for sådan ligesom at lære den lidt bedre at kende, tror jeg. Den er ikke rigtig, den skyder. Hvorfor skyder den ikke? Man skal sigte, eller hvad? Så tæt lidt ned med dig. Ned med dig er godt. Ja. Kan man ikke nå skubbe, eller hvad? Hallo? Tag lige på igen. Nej, det er løgn. Nej! Så crasher jeg, eller hvad? Jamen, okay. Fedt, I guess. Jeg læste på Twitter omkring de der punch cards. Og der var en, der var rigtig mærkelig, synes jeg. Man skal danse på en zipline, imens man er i stormen, for at få en. What? Det giver hat mening, men det skal man åbenbart. En gang i Malta. Ja, som så hvis der er flere stage, så får du 14.000 per gang. Men det er som sådan ikke worth at gå. Altså, den sidste stage er den der med lagmaen for eksempel. Det er, at man skal åbne 100 lagmaer. Og det ved jeg bare, om jeg er tålmodig, så jeg skal stå åbent 100 af dem. Så jeg kan godt lige tage den første, og så begynder jeg at smadre dem derefter. Man får den næste på det, der står. Nu står der min drop, så står der 3 ud af 10. Ja, så får du den næste, når du klarer det. Så jeg får midt ved 10. Ja. Destroy trees. Ja, mange af dem er sådan noget. Building. Det ligner rigtig meget noget. Det har du nok ikke spillet. Animal Crossing, det kender du nok ikke. Du kan ikke godt nok, hvad det er. Jo, jeg har spillet. Har du spillet det?
Ja, det er ikke sådan noget, hvor man sætter to grise sammen, så får man en ko, og så sætter man to nye grise sammen for en ny ko, så de to kører sammen. Nej, det er ikke det. Nå. Det er ikke det. Det er sådan et spil på Switch. Mm. Men det ligner sådan layoutet. Det ligner ret meget. Altså, du kan... Du bruger ikke den der dumme mask på. Så du godt få altså, farverne fra den næste, og så bare tage masken af. Men det tænker jeg ikke over, den der mask hun er på, eller hun får på, det er ham der Brutus. Den, ja, for den fag... Den smadrer hun. Ja, nemlig. Det tænker jeg slet ikke over, for det læste jeg her i dag. Det har jeg slet ikke tænkt over. Så hun lige pyntet den med noget maling. Lige tag den her. Hej. Lige... Nej, det kan du ikke. Okay. Jeg står deroppe på broen. Er det... Og det er de der, okay. Nej, det er folk. Nej, det er det ikke. Det er de der marauders der. Ja. Det ved ikke, om det er smart det her. Det tror jeg faktisk ikke, det er smart. Det er gang i her. Det går vel lige... Ja, oh, det, ja, det dropper vi lige. Det dropper vi lige. En, 193. Okay. Og der ramte jeg så ikke. Det er særlig for match. Han lader den væk. Og så ramte jeg ikke. Han er skaldet. Den kan sgu gøre god damage, men ja, man skal spille det. Hvad hedder den i lilla? Shrek. Charging. Han er ikke okay. Så ramte jeg ikke. Jeg ramt. Ja. Og så med min AR. Men det. Ja, han var sådan 70. Der var andre, der sniper efter os. Østfra. Han ramte 96 ham oppe. Han er de er begge to ramte 96. Han har ramt 20! Han har ramt 30! Jeg tror, man skal charge den, for at den rigtig fungerer sådan ordentligt. En locked. Oh, yeah. Oh, timing. Jeg bliver laser nogle bagfra. Ja, okay. Oh. Først, en dem bokser. Ja. Han laser. Der er ikke med en drumgun til næst. Han døder med. Ja, der er nogle flere. Oh, kommer en der. Ja, det har jeg ikke liv til. Nice. Kommer ind bag dig. Han er inde i boksen. Kæmpe clutch! Nej, ikke flere. Det går ikke. Folk, de er jo syge i hovedet. De push... Han får mine floppers nu. Det... Nej, det ikke. Ja. Han tager dem. Han tager floppers nu. Fuck, altså. Han er ramt. Det er godt, jeg har spillet arena. Ja, det er rigtigt. Der er du trænet. Ja! Og så tager du drumgunnen. Og så... Godt, har han flere floppers, der er nok. Ej, kom igen. Det er bare normalt. Ja, det var helt vildt, det er normalt. Ja. Hurra for skill-based matchmaking! Woo! Ud af drumgunnen. Jeg tror virkelig, P90 det er det bedste våben, der er i spillet lige pt. Ja, jo. Og så vandt vi der landet ved det der caddy corner, hvor der er 20 bots med en P90 hver, næsten. Det er jo... Eller, det er ikke altid, der har dem, men de går kraftigt imod, når de har dem. Hvor nej, jeg tror, du havde ramt. Okay, jeg ramte ham to gange ud med en tag, så døde han ikke af. Det... Oh. Det er jo ældre. Der er to hold. Det kan jeg jo. Der er både et hold øst og et hold. Og de skyder begge hos mig, går ja. Det er jo, okay. Fedt. Op på zipline. Der har ikke noget range på. Jeg kan lade en fucking pistol i vejen, der kan ikke sige noget. Han er nok. Han er cracked, han har ramt hvid 2 gange, hvid 3 gange, han har 12 HP. Det er ikke meget HP. Han er lige poppet et big. Okay, så sniper vi ham bare i stedet. Selvfølgelig gør vi det. Der var andre lidt over fra hotellet, der snipede. Han død. Er der stadig nogen på hotellet? Okay. Der er ingen der match der. 50! Ha, der er mange gamer i det her. Skal vi prøve squats? Ja. Lige for at se, hvordan, om der er nogen forskel på det. Pistol til dig, så vil vi lige godt stille. Der er en herovre. Kom. Okay, hvad skal jeg med manden pistol? Det er en af det. Han er her. Han er ramt 50.
Han er ramt. Nice. Oh. Det er lidt træls. Det er bagfra. Hvorhen? Bagfra. Åh, oh, kom i! Det er jo sådan lidt... Der er blokeret lidt, Bimsen. Nej, Bimsen! Nej! I'm fine. De ser meget det her, Bare rolig, Bimsen. Ja, bare jeg har den her. De ser meget... De så mig. Det var måske ikke den bedste, hvis du kan pushe en. Bare løbe ud i åbne, men jeg kunne have bestemt. Her. Oh. Det er jo lidt ærgerligt, at jeg får killsene, når du skal bruge dem, kan man sige. Sådan, når jeg dør. Jeg ved ikke engang, at jeg dør. Nå, okay. Vi overlevede offspawn, Bimsen. Satan. Det er progress. Så du var senere hen. Nu er vi mod squats, jo. Ja. Men nu er vi gode. Lige præcis. Ja, så nu vinder vi. Jeg tager lige de minis her med. Åh, oh, storm må godt lige komme, så kan jeg lige få den der ting der. Du skal danse først, og så tryk på en zipline. Og så skal du være i storm samtidig. Okay. Så man kan lige lave den her, Bimse, lige din yndlings her, så. Og så skal man bare lige være i storm imens. Ja, så skal du så lige gå den anden vej. Er det mening? Det må det være, fordi hvis det er teamet, man skal kunne danse over. Så man kan bruge den der worm og bare være næsten umuligt at blive op. Njom! Jeg sidder ikke fast på... Så der er virkelig langt imellem magneten og mig. Den lame! Den vil jeg... Jeg skal lige åbne en lame, den har jeg ikke fået endnu. Nå, ja. Nej, Bimse! Nej. Don't. Han hedder Search Them. Mhm. There we go. Der er fire chok splashes, dem tager jeg stadig for minis. Jeg prøver at ramme mig med den her, mand. Ja, wow. Be ready. Er de andre punch cards så nemmere for nogle af dem der? Det ved jeg ikke, om der er andre... Det kan jeg ikke huske. Oh. Skal se, jeg har Twitter løjet, eller er den rigtig? Det kan godt være, skal jeg lige være, koste den der først måske, og så. Sådan der. Weirdly specific. Ja, det er meget specifikt, umiddelbart. Han er hoppet med over. Han er ikke mere skørt ham den ene. Oh, fuck. Han er ikke med over. Jo, det er det, fordi det er squat. Nå, det er selvfølgelig rigtigt. Det har jeg allerede glemt. Det havde jeg også. Han er dobbelt headshot, ham der er det røde skin. Han er leve. Vi rammer ham en gang i luften. Hello, thank you. Okay. Nej, han... Okay, han er for meget liv. What? Der er masser af liv, mand. Dang it. Solo var kort, gik ikke godt. Duo gik ikke godt. Duo squats gik ikke godt. Hvad med solo arena? Og prøv lige lidt af det hele, så må vi se, hvad der virker bedst. Oh shit. Hvor er jeg henne? Jeg kan nå det nu. Det bliver misty. Det bliver rigtig godt det her. Det bliver rigtig glad for. Ja, for jeg skulle lige vide, at der er simpelthen kanelsnegle ude i køkkenet. Og så er man nødt til lige at slå til. Og så får man dårlig landing, men det er jo så, det er with. Det er fint. Jeg kan låge. Okay, så behøver man så gerne bruge min shotgun. Hvis jeg ikke kan ramme med den her måske, så kan det godt være, at jeg skal bruge min shotgun. Men it works. Det var også gået rigtig lidt også. Jeg tager altså bare en shotgun. Eller en tag hedder det. Slap af. Du ved godt, det er Division 1, ikke? Nej, det er faktisk ikke klar over. Prøv lige at lade være og samle det op. Han der.
Hvorfor stadig ikke match? Der er mange dage. Det gør han heller ikke. Det er rigtig ægte det der. Det er oha. Det er noget scoffed gaming det her allerede. What? 25 spillere tilbage. Hold fast, det går hurtigt. Nå, okay. Hvor kunne det være fedt, hvis der kom en creative map med high parkour? Det tror jeg vil være pisamrende dårligt til, men jeg tror det kunne være mega fedt alligevel. Okay, den, okay. Jamen, du må lige vente lidt her. Der er altså lige noget godt, og en god våben her. Nu kan jeg jo ikke rigtig vælge mere, hvad fanden jeg skal have med. Venner, nu skal du ikke tage angrebet. Det synes jeg ikke, der er fedt. Er det bare en, der død her? Han død fall damage eller eller andet? Jeg ved det ikke. Nå. Mate, nej. Kom her. Jeg skal ikke bruge en AR. Jeg skal nok tage dig med alligevel. Kom. Kom. Tag den. Tag den. Tag den. Good boy. Good boy. Good boy. Okay, det er potentiale det her. Du. Skal jeg bare være pisammerne heldig også. Og så skal jeg bare lige have en eller anden herover. Kan man boost ind i den også? Og der er billfight. Her kan jeg godt være, at jeg lige bliver lidt, bare lige skyder lidt, og så må vi lige se. Jeg troede lige, at jeg ramte noget, fordi lige efter jeg skød, så kom det der op med reach top 15. Ej, altså, der bliver jeg lige baitet. Giv mig zonen. Giv mig fuck you. Nå, så kan det jo være lige meget. Og det er sådan en der også. Åh, nej. Nej, det var bare sjov. Ja, de skal jeg ikke lige lege med, fordi de rammer så godt, uanset om man er på en high eller ej. Åh, for søren da! Nej, hej, du skal dreje jo! Åh, for hej, ikke så meget vand tilbage. Det er faktisk skuffende. Åh, der er en der. Ej. Jeg er ramt! Ja, sådan! En gang til! Ui. Ej, hvis det var i hovedet, det havde været smukt. En gang til. Nej, lad være. Mate, så så. Okay, au, au. Lige til lav. Er det hovedet? Nej, det er ikke engang ham, jeg skyder så. Det var en gren, tror jeg. Oh! Ej, kan man det? Oh my god! Ej, det er dumt. Åh, mate, undskyld. Åh, ej, det var lidt sjovt. Ej, lad nu så lige, jeg skal lige af her. Hej, jeg håber, vi kan være gode venner. Åh, fortjent, synes jeg. Det synes jeg. Ej, det er fortjent. Hej, så er du lyst ud af mig. Vi har været venner igennem så lang tid. Nej, vi har lige været venner, jo. Vi har lige haft det så hyggeligt, så skal du være ordentligt, synes jeg. Så kan vi lege lige om lidt igen. Jeg skal lige heal. Mate, nu skal du til her. Hvad nu er jeg? Kan du ikke se, jeg har det sjovt her, eller hvad? Jeg har ingen respekt. Ingen respekt. Nej. Nu kommer der en mere. Det er den sidste. Mate. Jeg er vindet jo. Og han smutter igen. Wait, hvornår fanden har jeg fået den? Nå, jeg fik ikke drumgun. Nå, for fanden. Ej, det er godt, jeg kommer til at throw the game her. Det er lige meget. Åh, for søren! What? Hvor kom han fra? Jamen, der er en, der gerne vil vinde. Jeg kan godt finde på det. Åh, jeg ikke har hørt ham. Hold lige i gang. Jeg er lige i gang med noget her, mate. Det må du kunne respektere, synes jeg. Det synes jeg ikke, det er fair.
Så må jeg lige gøre sådan her. Don't! Det er løgn. Mate, alt det vi havde sammen, ikke? Det er lidt uheldigt. Nej! Hvor nåede jeg? Var det hegn? Nej! Nej! Ej, så... Hej, prøv lige, vi var så gode venner. Så er det hegn, den her... Ej, det er lidt karma, fordi alle danser ham den anden der. Jeg skulle også bare spille, men det var ikke så sjovt, du. Så er jeg hellere choke, og så prøve at få det sjov af det. Ej, det var en... konge. Ej, det var en god slutning, det der, synes jeg. Det var genialt. Oh my god. Okay, det er det sjoveste games, jeg har haft. Ja, indtil videre i den sæson. Og det skal nok blive godt med de der hejer der. Også selvom han så lige vælger at gå imod mig til sidst. Det er lidt uheldigt. Ja. Jeg snakkede bare det her chok dog der på snipe, for jeg vidste jo, at jeg fik et fuld uanset hvad. Hein, så han ville lige at backstab mig det lidt. Det er lidt uheldigt. Var det et win? Nej. Men jeg synes, det var sjovt at win, så det er fuldstændig meget. Hvis du kunne lide den her video, smid en like og abonner på kanalen, så kan vi få pris på. Ja, det er helt rigtig godt. Hej hej.